Studio. Mit navn er Kevin, og det her, det er podcasten Mand. Jeg er sådan lidt snottet. Det kan man nok høre i mikrofonen. Det går. Men velkommen til podcasten Mand, hvor vi, som jeg plejer at sige, snakker om mænd. Mm-hmm. Tak for det. Og jeg har en rigtig fed gæst i studiet her. Det er faktisk en af mine første prioriteter. Da jeg sad og så Robinson, så tænkte jeg, at der er en person her, jeg tænker, ham vil jeg virkelig gerne høre om, hvad han tænker. Og han hedder Kemal. Velkommen til. Tak skal du have, Kevin. Hvordan siger man dit efternavn? Yashar? Yashar, som er helt nøjagtigt. Okay. Og det er jo lidt nemmere bare at sige Yashar. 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 Okay, men okay, til at starte med vil jeg gerne høre, hvor er din baggrund? Hvor kommer du fra? Jamen, jeg er jo 42 og født og opvokset i Rødovre. Jeg er en Rødovre-dreng, Vestegnsdreng. Så hele min ungdom har været i Rødovre. Spillet fodbold i Rødovre, boldklubben Avarta. Der har jeg brugt rigtig mange år. Og så har jeg skiftet lidt klub, ikke? Det har så været min ungdom. Det har været meget fodboldpræget. Ja. Masse kammerater, også i Rødovre. Fedt. Som har været min omgangskreds og spillet fodbold sammen med. Ja. Og ellers, så da jeg så lagde, fodboldskoene på hylden, så kastede jeg mig over mit arbejde, eller blev mere dedikeret ud for det, jeg lavede. Ja, hvornår smed du støvlerne og ligesom sagde? Jamen, det gjorde jeg allerede. Jamen, jeg tror, jeg var en 22-23 år, hvor jeg sådan helt havde besluttet for, at nu skulle jeg ikke være så aktiv på fodboldbanen længere. Okay. Jeg var, altså dem, der kender mig, de ved, jeg er aggressiv inde på en fodboldsbane. Det kan jeg forestille mig. Ja, og jeg kan ikke kontrollere mig. Jeg kan simpelthen ikke styre min vrede og mine aggressioner. Fik du mange røde kort? Det gjorde jeg. Jeg tror faktisk, jeg havde klubrekorden i røde kort som yndlingsspiller. Det snakkede vi meget om på et tidspunkt. Ja. Så ikke af det. Det var ikke af den årsag, jeg stoppede, men jeg kan huske, at en periode spillede for Glostrup, som så lå i anden division på det tidspunkt. Kom på deres anden divisionshold, og det var sådan egentlig fint, godt niveau, højt niveau, og spillede der, og så blev jeg egentlig bedt om at spille for andenholdet en weekend. Ja. De lå så, jeg tror, de lå i Danmarksserien på det tidspunkt, og scorede et mål, spyttede en spiller i ansigtet, fik det røde kort, og så tænkte jeg, jeg kan simpelthen ikke styre det længere. Jeg kan ikke pakke min vrede ind, så der blev jeg enig med mig selv om, at nu skal jeg stille de her sko på hylden, og egentlig bare hygge mig med det i stedet for. Ja. Det blev sgu for seriøst for mit vedkommende, og lige så snart, at det bliver alt for seriøst, jamen så jeg går så meget op i det, at jeg kan ikke kontrollere min vrede. Altså som sportsmenneske? Ja, som sportsmenneske. Ja, okay. Det fik mig egentlig til at stoppe med at spille fodbold på det seriøse plan, som det var. Ja. Og så sidenhen, så har jeg egentlig bare kastet mig ud i arbejdsmarkedet. Har jeg jo uddannet mekaniker. Blev uddannet mekaniker som 19-årig, så meget ung mekaniker. Wow. Ja. Og har været i den branche lige siden. Så det kastede jeg mig over, og synes jeg gjorde mig dygtig inden for området, og kom lidt rundt, og så blev jeg så endelig selvstændig der tilbage i 10-11 stykker. Ja. Og har drevet med det værksted lige siden. Ja. Og så har jeg arbejdet med det lige siden, og her for 5 år siden, der startede en café op sammen med min kammerat. Det vil være en 5-6 år siden nu. Wow. Og så har vi drevet den, og det var egentlig lidt i håb om at komme væk fra autobranchen, at jeg gjorde det. Okay. Fordi jeg kunne godt se, at der var udsigter for, dårlige perioder for branchen, i og med de her elbiler kom. Så havde jeg lidt set det, lidt forudset det, og sagt, okay, jeg skal til at sadle om, for at ligesom kunne leve noget andet. Ja. Og så tog jeg jo den beslutning om at starte den her café op. Med min kammerat. Hvad er det for en café? Café Copenhagen, som ligger på Anker Hegårdsgade nummer 2. En lille sidevej til Niels Boksgade. Okay. Lige bag Glyptoteket. Ja. Wow. Med Tivoli og det. Hvor er det sted, mand? Ja, okay. Stadig lidt lokalt, blændet område. Altså, det er ikke... Følelsen. Det er ikke centrum i byen, men det er sådan lidt udenfor. For en, der bor i Vojens, så er det nok sådan. Ja. Men vi har besøg af mange gæster, mange turister, så det er blevet godt. Ja. Vi havde jo lige en periode med corona, og der var det jo ikke så sjovt at drive en café, og slet ikke som nyopstart. Nej, for fanden.
Så det fortsætter jeg så med, sammen med min kammerat. Og så her for, det vil være 3 år siden nu, der startede jeg Kebabry op, som ligger lige i Smørhullet. Det er så inde på Gothersgade. Okay. Ja, ved siden af natcaféen og Bada Bing, stripklubben. Så lokationen, placeringen er rigtig god. Ja. Og den har jeg så på 3. år nu. Har I så åbent om natten og sådan noget? Ja, fredag lørdag. Ja. Jeg står der selv fra klokken 10 til 5 om morgenen. Shit. Ja, så det er rigtig hårdt at stå derinde. I hvert fald de 2 nattevagter, jeg har derinde. Ja. Men det er også sjovt. Ja. Ellers vil jeg ikke gøre det. Jeg synes, det er lidt udfordrende at stå der. Der kommer en masse forskellige ind, og mange af dem er jo godt beruset, ikke? Jo, så man skal kunne håndtere den slags mennesker også, som kommer derind, og jeg synes, det mange gange er en fest at stå derinde. Ja. Det kan godt være, at vi kun laver kebab eller noget af den dur, men møde nye mennesker, og mange af dem er jo godt humør, når de kommer ind, ikke? Fordi de har fået lidt at drikke, og det gør det sjovt at stå derinde. Så jeg hygger mig med det lige nu, men det er altså også hårdt for mig fysisk at stå der, især efter en dag på værksted, og så ind og stå i kebab. Hvad så er planen, at du skal have nogen til at stå der, når det rigtig kører? Ja, planen har jo altid været lige kørt op, og få det til at blive en succes. Og det synes jeg lykkes nu. Er du sådan en iværksætter? Ja, jeg har nok et iværksættergen i mig. Ja. Jeg kan simpelthen ikke stå stille. Jeg bliver nødt til at lave et eller andet lige snart. Jeg ser muligheden for at lave noget. Så gør jeg det. Ja. Jeg skal tro på det. Man kan også hele hjertet ind for det, jeg starter op. Ikke? Ja. Og jeg synes, jeg har haft okay succes med det, når jeg ser tilbage på de ting, jeg har gjort. Ikke? Det lyder sådan. Ja. Jo. Så det er sådan lidt min baggrund. Ja, og du er så, som jeg kan regne ud, født og opvokset i Danmark, når du er født i Rødovre. Ja, det er rigtigt, ja. Jeg er født i Rødovre Center. Rødovre Center havde en fødeafdeling i 1980. Hvor er det fedt at sige. Og så jeg tror, jeg er en af... Altså nogle af de sidste, der er født op i Rødovre Center. Så jeg er rigtig Rødovre-dreng, må man sige. Og på taget, eller? Jeg ved det ikke. Da jeg fik det at vide, jamen, der var jeg gammel nok til at forstå, okay, det var i Rødovre Center, men jeg aner ikke, hvor hen i centret det har været. Nej, men jo, det er også, det er pudsigt, og jeg bor stadig i Rødovre. Jeg elsker simpelthen Rødovre. Ja. En god by, ikke? Og hvad med dine forældre? Hvor kommer de fra? Jamen, mine forældre er jo oprindeligt tyrkiske. Ja. Og de kom så til Danmark, eller min mor kom til Danmark slut 60'erne, jeg tror det var 69-70 stykker. Hun kommer til Danmark som en ung pige, med morfar og mormor, ikke? Og bosætter sig, og de er jo kommet til Danmark for arbejde. Okay. Der er 2 onkler med, og min mor og min moster. Ja. Og min mor, hun er faktisk den ældste af dem alle sammen, som er i Danmark. Ikke? Okay. Så de kommer til Danmark for arbejde, og mine forældre sætter så 3 børn til verden, og jeg har en bror, en storbror og en lillesøster. Så det er sådan kort fortalt. Så det er jo egentlig en kernefamilie? Ja, det er det. Ja, helt klart. Fantastisk. Jeg kommer fra en arbejdende familie. Altså begge mine forældre har jo knoklet lige siden vi var små. Ja. Også iværksætter, altså de har også været selvstændige. Så vi kommer fra sådan en iværksætterfamilie. Givet nogle gode egenskaber videre? Ja, det tænker jeg. Det er i hvert fald gjort sig selvstændig. Min søster og jeg, ikke? Og har gjort os godt selvstændige. Så vi er godt kørende på det punkt i hvert fald, det synes jeg. Sprødt. Jamen altså, hvis jeg sidder og smasker, så er det jo fordi, at Kemal han har taget kage med. Så det er bare så, folk lige advarer på, at vi sidder og spiller en kanelstang, det hedder? Eller hvad? Ja, en kanelstang. Jeg tager lige bid også. Men det er jo ikke nogen tvivl om, at vi skal snakke om Robinson. Og det er heller ikke nogen tvivl om, at da jeg så Robinson, så tænkte jeg, alle de personligheder, der er med i Robinson, der er det en person, jeg rigtig gerne vil høre noget fra. Fordi på godt og ondt, så kan jeg se rigtig mange ligheder mellem os. Ja. Og hvordan vi på nogle områder ikke er bange for at træde folk over tæerne, og have noget kant og noget personlighed, og det kan jeg sgu godt lide. Til at starte med vil jeg gerne høre. Jeg så på din Instagram, at du sagde, at du var stolt over, at den måde, du fremstod i Robinson. Ja. Hvad fik dig til at tænke det? Fordi du siger jo også samtidig, at du har fået en masse hadbeskeder, og at du på nogle områder måske virker meget hård i din tone, ikke? Jamen, jeg tror, inderst inde er det nok, fordi at man selv synes, at man har en rigtig personlighed. Og jeg er ikke bange for at sige, at jeg står rigtigt. Jeg
er rigtig for mit netværk og min omgangskreds. Ja. Og på det punkt, der synes jeg ikke rigtigt, at jeg træder nogen over tæerne. De ved, hvor de har mig. Og jeg tror også, dem, der kender mig, ved, at jeg kan være spidig, og jeg kan sige det, jeg synes, og det, jeg mener, og holder lidt igen. Så i dagligdagen, der mærker jeg det ikke som sådan. Nej. Men når jeg så er ude og møde en masse nye mennesker, jamen så træder man nok i karakter, fordi det er jo min personlighed. Det er, jeg kan sige fra, jeg kan sige min mening og mine holdninger, og jeg er ikke bange for at ytre mig. Så det er jeg sådan set stolt af, og jeg synes bare, det er lidt tarveligt, at andre pakker sig ind, og så ikke fremstår, som de i normalen gør. De er bange for at få en masse dårlig omtale, og det er de slet ikke interesse i, at de er bange for det hate, der så har været. Kunne du mærke forskel på folk, når kameraet var tændt, frem for når det var slukket? Til dels, ja, det kunne jeg. Og specielt efter ekspeditionen var slut, og vi er kommet hjem, så er der nogle personligheder, hvor jeg tænker, wow, altså... Hvorfor var du ikke sådan på øen? Ja. Havde du været sådan på øen, så havde du fuldstændig skilt dig ud. Det kunne være til det gode eller til det dårlige. Men en stærk personlighed, som de har castet selvfølgelig, og har håbet på, at vedkommende stod sådan på øen. Ja. Men der har de været for bange og passiv og pakke sig ind for ligesom at stå rigtigt foran kameraerne. Ja. Og det synes jeg bare er skide ærgerligt, fordi du går og gemmer din personlighed. Det er jo det, Danmark gerne vil se. Ja. Og ved at de pakker sig sammen på den måde, jamen så fremstår de jo ikke som de rigtige personligheder. Og det er lidt ærgerligt. Ja. Ikke? Jeg kunne godt lide, at der var lidt, hvor vi kørte lidt på hinanden. Maja Theis for eksempel, og Nynne. Og der var nogen, jeg fik noget tilbage igen, som fik mig op i det røde felt. Ja. Og det trives jeg med. Jeg bliver mere, hvad skal man sige, klar til kamp, når jeg får noget modstand. Jeg bliver meget mere fokuseret og koncentreret. Ja. Jeg kan godt lide at få noget igen, og jeg er ikke bange for at give noget tilbage. Ikke? Men det er sjovt, du siger det, fordi jeg har altid fået at vide af mine fodboldtrænere, at jeg spillede bedst, når jeg var sur. Ja. Og det var ofte noget, der skulle til enten en personlig kommentar, eller at træneren havde... lad mig starte ud en enkelt gang, eller at jeg blev slagtet og fik et skrald over skinnebenet. Ja. Det virker så rigtigt. Altså, det gør det. For mig også. Problemet med mig, når jeg spillede fodbold, jeg kunne bare ikke styre det sidste, så kom det røde kort op. Ikke? Men i dagligdagen, der er det jo ikke sådan, at hvis jeg får noget igen, jamen, så knaller man en på lampen. Så fungerer det jo ikke. Men til fodbold, der var det jo sådan, der kunne jeg ikke kontrollere. Det var også det, der fik mig til at stoppe med at spille fodbold. Ikke? Ja. Jo. Men jeg savnede helt klart de personligheder, og det tror jeg faktisk alle gjorde. Okay. Det blev sgu lidt for, hvad skal man sige, lidt for kedeligt. Ja. Og specielt efter jeg kom på det udstøttes, det man ser på tv, jamen, så har jeg jo egentlig ikke nogen, jeg kan gå og drille længere. Jeg sidder på den skide ø sammen med Kalipan, som jeg er rigtig gode venner med. Og der er ikke rigtig noget, jeg kan, hvad skal man sige, der er ikke rigtig nogen, jeg kan skælde ud. Nej. Ikke fordi jeg gik og skældte dem ud, vel? Men der var altså ikke noget, og det gør bare, jeg synes, det gjorde Robinson lidt kedeligt til sidst, og det hørte jeg også fra mange andre, specielt da jeg kom derud, og Theis forsvandt. De her, som jeg kalder store personligheder, blev lidt ude af ekspeditionen. Ja, jeg kunne også godt lide Theis, for det der med, er det Simon, eller hvem det er, der bliver syg? Ja, hvor han så i reaktion bare råber, ej, nu må det kraftedeme stoppe. Ikke noget med at tænke, er han okay? Det er bare, nej, du. Og det er typisk Theis. Altså, han viser sig at være skide rar, og den dag i dag, der er vi jo faktisk rigtig gode kammerater. Ikke? Og det er også, fordi jeg elsker de personligheder, som har deres holdninger og deres meninger. Tør stå frem og tør sige deres mening. Det er dem, jeg vil, hvad skal man sige, have et netværk sammen med, eller have som kammerater. De andre, som pakker sig ind og ikke tør være sig selv, det er jo lidt ligegyldigt tv for mig. I hvert fald. Jeg gider ikke at se det. Nej. Jeg kunne godt tænke mig at høre lidt mere om de udstøttes ø der, fordi altså, er det ikke det første gang, det har været med i Robinson, er det ikke, eller hvad? Nej, det har været der før. Det har været der før, okay. Det har været der. Fordi da jeg sad og så det, der tænkte jeg, altså hvis det er sådan, som de udstiller det, så er det fandme ikke for sarte sjæle. Altså, det er jo, det svarer til at være i et Robinson-format, og lige pludselig ryge over i Alene i Vildmarken på DR. Ja. Altså, I sidder fuldstændig mutters alene i dårlig sand, mudder kaldte de det selv. Ja. Man har ikke særlig meget at spise, man har ingen telefoner, man har ikke noget som helst, der man heller ikke i forvejen. Men det der med
virkelig ingenting. Altså, hvordan sov I? Altså, der var vitterligt ikke noget at lave på den ø. Vi kom jo egentlig tilbage på Hold Nord Strand, som var den dårlige strand. Og det blev så den udstøttes ø. Og der kom vi jo så hen. Så forholdene var jo ikke lige så gode, som den var på Hold Syd. Så vi kommer tilbage til en ø, som var skøjet. Og så er vi ikke så mange mennesker derovre længere. Og så er vi egentlig bare forladte. Og de ting, I har... Altså, I har vel færre nu? Ja, vi har... Altså, nej, ikke rigtigt. Vi får noget, vi kan bygge et shelter ud af. Så det gør vi. Men altså, det er skøjet. Altså, det er umuligt at bygge et godt shelter derude. Så vi bygger et shelter, vi kan ligge i, men altså, bunden er lavet af bambusrør, eller hvad hedder det, bambuspinde. Man ligger elendigt. Så mange aftener, mange nætter, der lå jeg jo egentlig bare udsandet og prøve at sove. Derude, ikke? Hvad med myg og... Vi havde myggespray. Vi kunne jo sprøjte os ind, så meget vi havde lyst til, ikke? Så det gjorde man. Mange af de ting der, hvor man tænker sådan, du ved, hvad får man af hjælp, som egentlig er en nødvendighed? Netop myggespray, altså solcreme. Vi får solcreme og myggespray. Og det var vist det. Jo, så er der en lægetaske, hvor man lige kan komme til et plaster, hvis man lige har skåret sig eller noget, ikke? Det var der. Hvor meget er, i løbet af sådan 24 timer, de er der selvfølgelig ikke om natten, men hvor meget er kameraholdet en del af... Jamen, de kommer ved solopgang. Kameraholdet kommer ved solopgang, og så smutter de igen ved solnedgang. Og vi har jo ingen tidsfornemmelse, så vi ved ikke, hvad klokken er. Der er ikke nogen, der fortæller os, hvad klokken er. Nej. Så det er sådan på gefylen, ikke? Vi tænker, okay, nu klokken... Det er vel 18-19-tiden eller sådan noget? Ja, jeg tænker, det har været 18-19-tiden, at det begynder at blive mørkt. Det er vel nede omkring ekvator, så det er vel... Ja, så det bliver sgu hurtigt mørkt. 6-6, ja, det er der omkring i hvert fald. Vi havde et lille ophold på hotellet, og der bemærkede jeg omkring 7-tiden, der blev det altså, var det ved at blive mørkt. Så det er lige der omkring, at det bliver mørkt. Ikke? Så kameraholdet kom fra morgenstunden, altså ved solopgang, og smuttede igen ved solnedgang. Og når de smuttede, så kom det, vi kalder medic. Altså det er en sygeplejerske typisk, som kommer i stedet for dem. Og hun opholder sig så i jeg tror det er et lille skur, hun bor i. Kommer lige og ser til os og hører, om det hele er okay. Og ellers sidder hun bare og passer sig selv i sit lille skur der. Så hun er der om natten? Ja. Og hun bor egentlig der? Okay. Hun sejler så tilbage ved solopgang, når kameraholdet kommer tilbage der. Så er hun tilbage med samme båd, ikke? Jo. Ja. Så der er altid nogen ved os. Man føler sig sådan rimelig sikker i hvert fald. Ja, det er jo det, man siger, det vigtigste, at man ikke føler sig bange for at være der. Altså troet, ikke? Ja, men der sker ikke en skid på den ø. Der er ingen mennesker, der er ikke rigtig farlige dyr som sådan. Man kan blive angrebet af aber og... Nej, de var sgu. Det er lidt ligesom ræve herhjemme, ikke? Altså, de er jo skræmt af mennesker. Så når man siger bøv til dem, så er de løbet væk, ikke? Ja, fordi jeg hørte, at der var aber, der havde lavet nogle... Ja, de gik i madskålen, hvor det var faktisk en dag, hvor Ivan havde lavet mad. Eller ikke mad, men det var ris, han havde kogt i saltvand. Og det var fuldstændig lort, ikke? Altså, det var uspiseligt. Uspiselig omgang mad. Og jeg spiste op, det gjorde Kaliben også. Marie, hun kunne slet ikke få det ned. Så jeg tror, hun havde lagt det til siden for at skylde det, eller hvad det var, hun havde gjort. Og så var vi ude i vandet på et tidspunkt, så var æberne gået i skålen og spist det hele op, ikke? Ja. Men hvad kan man, altså jeg ved, i starten, der jagter jo snegle, og er der slet ikke noget, man kan finde? I gamle dage, der var der jo kokosnødder og alt muligt. Ja, altså den her ø, den er fuldstændig tørlagt for alt den slags. Der var kokosnødder, som var skyllet op, men typisk rådne alle sammen. Vi fandt ikke nogen kokosnødder, som var i orden, og vi kunne spise det. Der var ikke noget. Fandt de andet fra skibe eller alt sådan noget, som man forestiller sig i en Robinson-film? Nej, ikke en skid. På et tidspunkt, da vi var på det udstøttes, der skyldte der en shampooflaske op. Okay. Det var det fedeste. Det var det fedeste moment. Med shampoo i? Ja, lille shampoo i bunden. Ej, hvor sjovt. Så den blev fyldt op med saltvand, og så lige rystet godt for at få det sidste ud. Det kunne der lige bruges lidt. Så Marie, Ivan og jeg, vi fik lige bad. Ej, hvor er det sjovt. Det skulle vi ikke sige til nogen. Nej. Men det var fedt at lige få vasket håret, bare en lille smule. Ikke? Det er svært at vaske det ud, men... Der må være mange sådan ting, hvor man tænker, hvorfor var det ikke med? Ja,
Ja, altså når det er lige det der kunne man i sjov måske godt tage med, og så sige, nå, der skyllede lige en shampooflaske op, eller noget. Ja, fordi vi blev lykkelige, ikke? Og vi tænkte bare, fuck, nu håber jeg ikke tilrettelæggerne kommer og kan dufte, at vi bare har vasket hår, ikke? Fordi vi fik jo rap over nallerne, hvis vi fandt noget og tilbageholdt det, hvis vi gjorde den slags. Ikke? Vi var jo sikre på, at vi ville få skæld ud for den. Ikke? Så I måtte, altså i princippet, lad os sige, der svømmede en kasse med 18 sneakers ind på baren, så måtte I ikke æde dem. Nej, så måtte man ikke æde dem. Jeg tror, vi havde gjort det, hvis vi fandt dem. Men okay. Nej, alt skulle afleveres, alt som blev skyllet op. Det var ikke meget, det var mere skrald, der blev skyllet op, og så var jeg synes, vi var gode til at rydde op efter andre. Lige lægge det i en skraldpose, og så blev det fjernet af tilrettelæggerne. Ikke? Okay. Ja. Men der var ikke noget brugbart, som blev skyllet op, desværre. Men hvad med, jeg tænker sulten. Altså, jeg er jo en mand, der elsker mad. Jeg har spist rigtig meget mad igennem hele mit liv. Ja. Og har jo været sådan lidt heldig, at jeg har været sportsøver, fordi det har jo heldigvis forbrændt nogle af de kalorier. Ikke? Altså, på en skala fra 1 til 10, hvor sulten er man? Hvor meget fylder det? Det fylder absolut ingenting. Gør det ikke det? Absolut ikke. Og er det for dig, eller for alle? Jeg tror, det er for de fleste. Okay. Jeg tror, den eneste, som måske var presset, det var Martin Albrechtsen. Det var det, jeg hørte. Han var virkelig presset på sulten. Han er også ekstremt lav fedtprocent, ikke? Ja, virkelig. Jo. Han står skideskarpt, da han kom, ikke? Og så jeg tror, hans fedtprocent har været ekstremt lav, da han startede. Og jeg ved ikke, om det var det, der gjorde, at han var meget presset på sulten. Eller man aldrig rigtig har været, eller mere følsom over for... Måske går man bare og tænker for meget over det, eller ikke mentalt klar til det. Jeg kommer jo med et mindset, hvor jeg tænker, okay, jeg er indstillet på, nu kommer der ikke noget mad, og sådan er det bare. Ja. Og jeg gik med den tanke der, jamen kommer der noget på et tidspunkt, at vi finder, og vi fanger og skal spise, jamen så er det det. Ja. Så man skal være mentalt forberedt på det her. Men det var ikke svært for mig overhovedet. Okay. Og så tror jeg faktisk, at mange af os havde det. Hvor mange gange spiste I om dagen? Altså... Vi fik jo en portion ris om dagen, som vi kunne spise, og nogle gange kunne man dele det op, hvis nu at man gerne ville spise lidt om aftenen også. Okay. Men det var ekstremt lidt. Så I spiste som regel kun 1 gang om dagen? 1 gang om dagen, fordi specielt i starten, der fik vi jo en meget lille portion, som vi så kunne tilberede og spise typisk om morgenen, når vi lige stod op. Fordi vi vidste jo ikke rigtig, hvornår de her tilrettelæggere kom, så vi skulle skynde os at spise, for at stå stærkest til en eventuel dyste eller en konkurrence, vi skulle til. Ja. Så vi skyndte os med at spise, og så var der var ikke noget om aftenen, og der var ikke noget at komme efter det. Kunne du mærke forskel på de dage, hvor du havde fået lidt mere at spise i forhold til dysterne? Nej, egentlig ikke, fordi portionen var så lille. Så det er jo også som om at bare kaste ned i kælderen, hvor der intet var i forvejen. Ikke? Ja. Jeg synes ikke, det hjalp noget. Ikke rigtigt. Men jeg synes, vi fik et æble inden hver dyst strid. Nå? Ja, der får man et æble og noget vand, hvad er det sådan noget hedder? Nogle elektrolytter? Lige præcis. Ja. Det er det, vi blander i vandet, ikke? Jo. Når man lige fik et æble og nogle elektrolytter, så synes jeg, man var okay kørt. Det var for ikke at besvime. Ja, altså, det tænker jeg. Men æblet, synes jeg, gjorde noget alligevel. Bare det lille æble. Ja, der er nogle fibre i, og sådan noget, der giver lidt. Men maden, det var sgu ikke... Det var som om at bare smide det ned i et hul, og så forsvandt det ud igen-agtigt, ikke? Okay. Jeg synes ikke, jeg mærkede en større forskel. Hvad med sådan noget som toiletbesøg? Jamen, det var jo egentlig bare... nogen valgte så bare at gøre det i sandet, og så kunne man tage spaden og lige ind under sandet, og så smide det ud i havet. Det gjorde jeg. Okay. Ja, jeg fandt sådan en træstamme, der var meget lav. Så du sidde på den? Ja, op ved den, ja. Fedt. Og så lægge en dej. Ja. Jeg har tit tænkt over, hvordan vil jeg selv gøre, og jeg ved, at fra tidligere sæsoner, der er nogen, der sked ud i vandet. Altså decideret sked, mens de var i vandet. Ja, det er næsten umuligt. Det må være en klam fornemmelse. Jeg prøvede. Jeg prøvede simpelthen, jeg tænkte bare, nu er jeg i vandet, og jeg skulle skide. Og tænkte jeg gør det sgu herude, fordi jeg skulle alligevel vaske mig, ikke? Og jeg kunne simpelthen ikke. Jeg kunne ikke få mig til det. Det kan man ikke? Nej, det var umuligt for mig. Fordi man føler sig overvåget? Nej, slet ikke. Det følelsen af at være omsluttet af vand? Jeg var helt alene derude, så der var ikke noget. Det var på de udstødte selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Så jeg prøvede, men jeg kunne simpelthen ikke få det ud. Så jeg gemte det til lidt senere, ikke? Ja. Men det var heller ikke mange toiletbesøg, vi havde. Det var meget. Man skider ikke så meget, når man... Overhovedet ikke. Det er kun... Hvis man kunne være heldig at få 2 æbler. Blandt andet den dag, hvor jeg skulle ud og forhandle med Johannes, der fik jeg et æble. Ja. Og så senere på dagen, mener jeg, at vi var ude dyst og fik et æble mere. Og det fylder jo bare en lille smule alligevel, og så skal det ud på et tidspunkt. Ikke? Så. Jo, og fibrene kan jo også, man kan sige, sætte tarmene lidt i gang. Ikke? Jo, så det presser lidt på.
Okay, hvor vildt, mand. Okay, så sidder man der. Havde man faste steder, og hvordan følte man ikke, hvis du sidder og skider, hvad hvis der kommer en gående? Ej, man var sagde det lige, sådan, jeg går ud og skider? Ja, eller når man tog spaden med, så vidste de godt, hvad man skulle. Spaden er væk. Ja, spaden er væk, ikke? Så der fik man ro. Der var sgu ikke noget. Der var ikke noget. Så de vidste godt, hvis man skulle lave høm, så fik man fred, ikke? Ja. Så gik man et godt stykke væk, selvfølgelig. Ja. Hvor meget tiden brugte man på at, bare holde fri, gå ud og kigge på nogle ting, eller ligge og sole sig? Eller? Altså, fejlen var nok, at vi ligger og soler os nogle gange. Vi går jo og mangler mad. Og det dræner energien. Ja, dræner fuldstændig energien, ikke? Ja. Så der var nogle af os, der var kloge nok til ikke at sole, som blandt andet Lars. Han havde regnet den ud, ikke? Ja. Og han er også lidt rødlig i det, så han kunne heller ikke tåle sig for meget sol, ikke? Så han holdt sig i skyggen, og det var nok meget klogt af ham. Men jo, der var tid til den slags også. Men jeg synes bare, der hele tiden skete noget alligevel. Altså det, man kan kede sig, selvfølgelig kan man kede sig, men du ved jo, lige om lidt, så sker der et eller andet, så man går egentlig bare og venter, og det er ikke fordi, at tiden går så langsomt. Det synes jeg ikke. Og ikke engang på de udstøttes, var jeg udfordret på det punkt. Der havde jeg det nemt. Men jeg tror, det kommer lidt an på, hvordan man er mentalt bygget. Du er måske også socialt anlagt. Altså, er du god til at være sammen med folk? Eller det synes jeg. Det synes jeg. Det. Ja. Jeg kan holde samtaler kørende, kan snakke om alt muligt. Ikke? Og jeg synes, jeg rummer meget. Kan rumme mange personligheder. Fra den ene til den anden slags. Ja. Så for mig er det ikke rigtig svært at holde en samtale kørende. Jeg synes, jeg er okay god til at håndtere forskellige mennesker. Men det var jo lidt det, Martin Albrechtsen røg ud på, så vidt jeg kunne forstå. Det var jo, at han ikke havde engageret sig nok. Ja, lige præcis. Måske holdt sig lidt for sig selv, ikke? Ja. Altså, jeg ved ikke, nu er det bare noget, jeg tænker, Martin, han kommer jo fra en fodboldverden, og har måske fået en masse opmærksomhed. Og det kan godt være, at han måske er træt af kameraer og mennesker og sådan noget, og man måske er blevet påvirket af det tilbage dengang, og har måske gjort det, til han er i dag, ikke? Jeg tror i hvert fald, det en professionel sportsbranche kan gøre, er, at du ret ofte lever lidt sådan en Batman-liv. At du godt kan lide, og er nødt til at holde dig selv lidt i skyggen, og være lidt i hulen. Og når du så skal præstere, så forvandler du til det her monster, eller superhelt, eller hvordan du vil definere det, som kan nogle ting, og det kan du have noget ekstase over i den efterfølgende periode, og så pakker du dig egentlig væk igen. Det tror jeg, rigtig mange fodboldspillere kan ikke genkende til den der. Ja. Det kan tænkes. Altså Martin er jo super fin, og vi snakker også sammen med mig. Jeg snakker også sammen med Martin, ikke? Og han er også iværksætter nu. Præcis, jeg kender faktisk Martin. Jeg synes, han er super rar. Og lidt ærgerligt, at han ikke var på Hold Syd. Men jeg tror godt, vi kunne have stået godt sammen, i hvert fald med mig og Martin. Helt sikkert. Men han er super rar, synes jeg. Og igen, jeg synes også, jeg er god til at komme ind på den slags personer også, som måske er lidt introverte, holder sig lidt tilbage. Jeg synes, jeg er god til at spørge ind og ligesom komme ind på dem og danne et venskab efter det. Og Martin, han er meget tilbageholdende, det fornemmer jeg. Han har altid været sådan lidt, okay nu, jeg trækker mig lidt tilbage, det fornemmede man på ham. Men det er ikke en udfordring for mig at komme ind på sådan nogen. Det synes jeg er god til. I forhold til, at nu kommer hjem igen, og du siger jo allerede i ekspeditionen, at du kan se, at du har forsømt din familie. Ja, det har jeg. Hvornår går det op for dig, at der er noget, der ikke fungerer derhjemme for dig? Ja, altså jeg har jo, som vi snakker om før, der er jeg jo hele tiden tænkt, at jeg vil ud af autobranchen, og det vil jo frigøre mig for en masse tid, og så være sammen med familien. Så det var jo nogle tanker, jeg havde gjort mig. Men Robinson var jo egentlig bare med til at ligesom fastsætte mig på den beslutning, jeg egentlig havde taget inden. Og der, da vi så stod og en masse tid dernede, og hvor fedt det var at bare kunne være sig selv der på øen, havde en masse tid. Og det var desværre ikke min familie, jeg havde omkring mig, men det var øvrige deltagere. Men for mig var det en fed stund at kunne se, okay, med en masse mennesker omkring mig, og jeg har det godt, jeg nyder det, jeg laver, og kunne se, det her, det skal jeg. Ikke at vi skal være til Robinson med familien, men det her med at bringe en masse tid sammen og hygge mig, det er det, jeg vil. Og jeg har hele tiden gået vidst, i og med, at jeg arbejder så meget, som jeg gør, og jeg har forsømt familien. Jeg har offret mig for min familie, vil jeg sige, for mine børn og min kone.
sådan så vi økonomisk stod rigtigt. Men det er jo så gået ud over den tid, jeg skulle have haft med min familie, med mine børn især, ikke? Men på mig, og nu må du endelig rette mig, men på mig lyder det jo en lille smule som om, at du er lidt i tvivl om familien har været 100% afklaret med den beslutning, du har taget om, at altså uanset hvordan du vender og drejer det, far kan ikke alt. Altså far kan tjene penge, og far kan være hjemme. Far kan godt finde en balance, men far kan ikke 100% af begge dele. Og du har jo valgt karrieren en smule mere. Ja. Men det er jo 100% sikkert, at det har du gjort af kærlighed til din familie, for at give dem noget. Det er jo for at komme hjem med noget, og sige, her, se hvad jeg har med hjem. Det klassiske hulemandsgen, at gå ud og jagte og komme hjem. Ikke? Helt klart. Men føler du, altså det virker, nu kunne jeg forestille mig, at din familie har det jo dejligt, men føler du, at du måske ikke har fået afstemt 100% om familien er okay med den måde, du gør tingene på? Jeg tror, de har været afstemt med, at det har været sådan. Okay. Jeg har siden morgen, da jeg fandt sammen med min kone, sagt på hør, jeg bliver manden, som knokler for huset. Og jeg så allerhelst, og det siger jeg jo stadig til, jeg så allerhelst, at hun bare var hjemmegående, og jeg sørgede for min familie. Ja. Kom med pengene, og vi levede det, jeg tjente. Og hun skulle være der mine børn, og være der for mine børn. Og den rolle skulle hun tage på sig, hvis det stod til mig. Ja. Og så skulle jeg selvfølgelig knokle og tjene pengene hjem til familien. Ja. Det er nok lidt en hulemandsgen, men sådan har jeg det. Jeg kan godt lide det. Ja. Altså, det er jo ikke fordi alle familier fungerer, som de nu engang fungerer, men jeg synes også, man skal respektere dem, der vil gå ud og tage skridtet ud af familien for at give nogle andre trygge rammer derhjemme. Helt klart, ikke? Og når mine børn er trygge derhjemme, har det godt derhjemme, så har jeg det godt. Ja. Det kan være, at jeg ikke er hos dem, men når de har det godt og er i et trygt miljø derhjemme, så har jeg det rigtig godt. Og når min kone indimellem har måske en sygedag eller arbejder hjemmefra, så har jeg det sjovt nok rigtig godt. Altså, jeg er ikke ved hende, jeg er ikke sammen med hende, men jeg elsker bare, at hun er hjemme og kan være sig selv, og med børnene. Hun kan være alle steder, og børnene mangler hende ikke. Nej. Det er rigtig godt for mig. Jeg elsker simpelthen, at hun er hjemme. Så jeg vil ønske, at hun kunne give slip på arbejdsmarkedet og sige, nu er jeg sgu fulltime mommy derhjemme. Ikke? Ja. Hvad tror du, hun tænker om det? Det vil hun ikke. Det er klart. Hun fungerer godt socialt, ikke? Og hun vil gerne være blandt andre mennesker. Og det er klart, det har respekt for selvfølgelig. Hun skal jo gøre det, hun kan lide. Men igen, hvis det stod til mig, så var hun bare hjemme, og så skulle hun gå og hygge sig med sine veninder samtidig, når børnene var i skole og sådan ting, og kunne passe kunne gøre de ting, hun har lyst til. Ja. Fordi når hun har det godt, så har jeg det rigtig godt. Ja. Jamen, det er sjovt, vi lige har den snak, fordi vi er jo i gang med at køre vores yngste dreng ind i børnehaven, og vi havde simpelthen den mest fantastiske dagplejemor, hvor man bare tænker, det er ligesom, at hun har en ekstra mor. Barnet elsker at komme ind ad døren, og bliver glad, når barnet er hentet igen, og der er kærlighed, og der er varme. Og så kommer man til institutionen, ikke? Ja. Som er det store helvede, ikke? Hvor børnene smækker med døren og råber hinanden og kaster med maden. Ikke? Og til trods for det anden gang, vi går igennem den her ting, så kan jeg da også mærke, min kæreste, jamen, hun er jo selvstændig med tøjfirma, og der er fuld fart over feltet. Hun, når vi har lagt børnene kl. 8, så går hun på arbejde igen til kl. 11 om aftenen, og hun er fuld iværksætter, ikke? Ja. Og alligevel så kom det fra hende i morges. Jeg tror bare, jeg bliver hjemmegående. Fordi lige så snart, at det har noget med børnene at gøre, og lige så snart de er i en skrøbelig situation, så er det bare så naturligt for mødrene at tage og så sige, nej, jeg trækker mig fra alt. Børnene tager jeg. Ja. Og det er typisk morgen, som jeg siger, ikke? Og jeg synes, det er fedt, at man kan ofre sig sådan for sine børn. Ja. Og jeg er klar til at ofre for min familie, og så sige, hvis min kone og mine børn kan have det godt, og jeg så skal ofres af den grund, så gør jeg det gerne. Jeg hopper gerne over broen, for at de kan have det godt. Jamen, det er lige akkurat det. Ja. Sådan har jeg det, og det synes jeg er den rigtige indstilling også. Og jeg synes, jeg skal give en credit til alle de mænd derude, der knokler for deres familie, helt klar. Som ret ofte desværre også bliver misforstået. At folk simpelthen tror, at de render ud og hygger sig, og ikke vil være hjemme hos familien, men ret ofte så er det simpelthen bare både vores natur, men også vores bevidsthed, der gerne vil ud og jagte byttet for at tage det med hjem. Ikke? Helt klart. Og jeg værdsætter det der, og jeg værdsætter også mænd,
som har det lidt på samme måde, som jeg har det. Nu fortæller du mig lidt de samme ting omkring dit liv også. Ja. Det værdsætter jeg. Altså, jeg er glad for, at der stadig findes mænd derude, som har den her holdning og det her synspunkt til tingene. Og vi skal have flere af dem. Ja. Altså, vi skal ikke glemme, at vi er mænd. Det her med at bytte roller, det ved jeg, at vi skal være, vi skal være ligestillet på mange punkter. Men jeg synes helt klart, at mænd skal tage nogle roller til sig, på sig, og det skal damer også. Som kvinder det. Også, ja. Jamen tænk sig en gang, hvis man ligger derhjemme i dobbeltsengen, og der er en indbrudstyv, eller whatever, der er på vej ind ad døren med bat og alt muligt. Og så bare lige sige til konen, tager du om den her gang? Ja, der er ligestilling. Det er ligestilling. Ja. Battet, vores baseballbat ligger over på din side. Det kan man ikke. Nej, selvfølgelig. Det kan man simpelthen ikke. Altså, vi har jo en rolle og en pligt. Vi skal hoppe ind i ilden før familien. Ja. Og på samme måde, så er det også okay at forvente nogle ting af kvinder, og så sige, jamen, så er der også nogle ting, det behøver ikke at være en opvaskemaskine eller madlavning. Det kan bare være det at passe på børnene og sørge for, at der er styr på deres ting. Har de flyverdragter? Har de alle de ting? Det moderlige overblik. Ja. Prøv at høre. Jeg har jo det, jeg kalder aula-allergi. Jeg kan simpelthen ikke holde Aula ud. Og hver gang jeg får en notifikation, og jeg smadrer min telefon fuldstændig, jeg kan simpelthen ikke holde ud, at jeg skal læse et eller andet fredagsbrev, der er fuldstændig ligegyldigt. Og der er min kone derhjemme, hun er jo bare sindssygt god til bare at have total overblik over, hey, på torsdag er der det der, og på det der. Og sådan har jeg det også. Jeg kan godt lide, at min kone fortæller mig, hey, husk, vi skal lige det, altså på onsdag, der skal være altså det her. Husk nu at møde op. Eller der er forældremøde, du skal være der. Du skal være der den her gang, ikke? Jo. Det kan jeg godt lide, at det er sådan. Det er jo ikke, fordi hun fortæller mig, hvad jeg skal gøre, men husker mig på altså vigtigt forældremøde. Kenan, min knægt, som er 15, at tage sidste forældremøde. Altså vigtigt, at jeg kommer der, ikke? Der er nogle af de lærere, der slet ikke ved, hvem jeg er efterhånden, ikke? Prøv altså, min søn, han går i 4. klasse. Der er stadig børn i klassen, jeg ikke ved, at han går i klasse. Jeg kan simpelthen ikke. Jeg kan simpelthen ikke. Nej, og det er, jeg synes, det er fedt, at kvinder, der værner om sin familie, som min kone gør, at de stadig eksisterer den dag i dag. Og jeg synes, at de her kønsroller stadig skal være opdelte. Glem alt det der med, at når mænd skal kunne det samme som kvinderne, eller omvendt. Lad os nu tage de roller på os, som er givet til os, som vi er bedre til at løse, end kvinderne er, og omvendt. Jeg synes, vi skal separere tingene. Og jeg vil gerne råbe ud og sige, jeg er fucking manden i huset. Og min kone skal sige, jeg er fucking kvinden i huset. Lad os nu bare tage de roller på os, som i gode gamle dage. Hvorfor skal det være så, skal man sige, ligestillet i dag? Og det er jo det, jeg synes, det er fedt, at du følger op med at sige, og min kone skal sige, hun er kvinde i huset, fordi havde den stået alene, og du havde sagt, jeg er fucking manden i huset, så havde der bare siddet 50% af modtagerne derude og tænkt, hold kæft, det svin. Hvorfor må hun ikke være kvinde? Men det er jo ikke det, der betyder, at man gerne vil være manden. Nej, tværtimod, det at være manden er jo netop at give kvinden lov til at være kvinde. Lige præcis. Lige præcis. Som jeg sagde til dig før, ikke? Altså, når min kone, hvis hun går ud og hygger sig med sine veninder, har en fed tid sammen med sin veninde, eller hygger sig derhjemme med børnene, og jeg ikke er til stede, jamen, det er igen det med at kunne ofre sig for sin familie. Jeg offrer mig gerne for, at min kone har kvalitetstid derhjemme, eller med sine veninder. Så må det gerne gå ud over mig. Det har det helt fint med. Fordi når min kone og mine børn har det godt, så har jeg det bare super fedt. Og det vil jeg gerne blive ved med. Mega fedt. Du snakker lidt om, at jeg så det sidste afsnit af Robinson-ekspeditionen her, hvor der er det her talkshow. Og du snakker om, at du har besluttet dig for at skille dig af med autoværkstedet en gang for alle. Hvad? Jamen, beslutningen var jo et eller andet sted taget, inden jeg tog til Robinson. Den havde jo, altså igen, det opstod jo allerede tilbage i jeg tror det var 17-18 stykker, hvor jeg starter caféen sammen med min kammerat. Der var det jo med hensigt på at komme væk fra autobranchen. Det gik ikke så stærkt. Så kom corona ind vejen, og vi blev udsat 2-3 år. Men nu både Café Copenhagen og Kebabri er så veldrevet i dag, at jeg kan leve af de 2 forretninger. Så jeg kunne i princippet bare trække mig helt ud af værkstedet og sige, det var det. Men så når jeg ser tilbage på værkstedet og opståen af værkstedet, den historik, jeg har haft, det er min førstfødte. Det er hvad skal man sige, mit første projekt, hvor jeg bliver selvstændig. Og jeg har bare svært ved at slippe den, sådan helt uden at skulle kigge mig om. Jeg vil gerne føre det videre til en anden, der kan drive det på en ordentlig måde, og så vende mig om og sige, det her, det var mit projekt, det lever stadig.
og så komme væk fra det på den måde, på en god måde. Du kan ikke stå som ejer og founder af det her værksted, og så bare have nogen, der driver det? Eller vil du gerne ligesom have sluppet det helt? Jeg vil gerne slippe det helt, okay. For jeg er bange for hovedpinen. Altså, det der med, at man siger jo, at der er ikke nogen, der er uundværlige, men jeg føler lidt, at jeg er uundværlig derude. Og den følelse har jeg hele tiden. Og jeg har svært ved at slippe den. Og det har nok også noget at gøre med, at jeg vil gerne have fingre i det hele. Det er ikke min egen skyld. Hele tiden ind over. Og, gjorde du det her rigtigt? Hvordan var det her? Og det er ikke, fordi jeg er sådan en kontrolmenneske, men jeg er sådan lidt perfektionist, ikke? Og vil gerne have, det hele spiller. Og hvis jeg, hvad skal man sige, hvis jeg står på siden og ser på og håber på, at det bliver gjort rigtigt, så er jeg ikke hele hjertet ind over projektet. Og så bliver det svært for mig, fordi jeg vil gerne leve op til en vis standard, en vis kvalitet, og hvis den så mangler, fordi jeg ikke lige er med indover, så driver jeg en forretning, som måske får dårlige omtaler, og det er jeg ikke interesseret i. Jeg vil gerne have, at det bliver gjort på min måde, og der ligger skylden lidt hos mig selv, fordi jeg skal bare være parat til at slippe det, og så sige, nu min første mand, han er god nok, han skal nok kunne klare den, uden at jeg skal være involveret. Jeg har simpelthen svært ved at slippe det. Det ligger i mig selv, fejlen ligger hos mig, det vil jeg. Og derfor vil jeg slippe projektet helt, og så sige, nu er jeg sgu ude af den, men vil gerne se udefra, og så se andre drive det videre, og det er stadig det værksted, jeg startede op, som kører i bedste velgående. Okay. Jeg elsker den måde, du er... altså, du ved præcis, hvad du tænker og føler. Jeg tror, der er mange, der går rundt derude, der ikke rigtig ved, altså, hvorfor de gør ting, som de gør. Men det virker som om, at de ting, der er i dit liv, og alt, hvad du foretager dig, det har du gjort dig en tanke omkring. Helt klart. Og det kan godt være, at tingene ikke er perfekte, men du arbejder hen imod et eller andet, fordi du har det sådan her. Men som du siger, det er også okay at sige, at jeg er ikke helt klar til det. Jeg vil gerne, men jeg er bare ikke helt klar. Og slippe noget, du ikke er klar til at slippe, så sidder du måske med et tomrum bagefter og tænker, at det var for hurtigt. Det er mere. Jeg er egentlig klar til at slippe det. Hvis der kommer en i morgen og siger, hey, hvad skal du have for dit værksted? Så siger jeg, jamen værsgo, du har det. Jeg smutter nu. Altså, så driver du det bare videre. Så på det punkt er jeg parat nok. Men jeg er ikke parat til at skulle lave det om til et, hvad skal man sige, at lade andre drive det for mig, og så stå og kigge på fra siden. Det duer jeg ikke til. Nej, og du vil have for meget indflydelse på, hvordan tingene skal gøres, og overgive det. Jeg vil hele tiden kunne blande mig, tror jeg, og så får jeg også ikke fred og ro, og det er det, jeg søger. Jeg vil gerne have fred og ro. Jeg vil gerne have en tid sammen med min familie. Altså ved at sælge værkstedet, der frigiver jeg en masse tid til mig selv og min familie, ikke? Så det er det, jeg arbejder hen imod. Det er det, jeg gerne vil. Har du gjort noget, altså hvilke tiltag har du gjort der ud over værkstedet for at være mere for familien, eller give dem mere tid? Jamen efter jeg er kommet hjem, der har jeg været rigtig god til faktisk at lukke værkstedet lidt altså til tiden. Hvad skal man sige? Når klokken har slået 16, jamen, så er jeg måske hjemme 16:30, eller 16:45 måske, ikke? Så har jeg været hjemme, og førhen, der var det jo klokken 6. Og altså, bare lige den en time, halvanden, det betyder så meget, for det passer med, at børnene er kommet hjem, og vi lige ser hinanden, og så er jeg måske videre igen. Men den her time, halvanden, måske 2, betyder bare så meget. Og den tid har jeg valgt at bruge derhjemme. Jeg har en tid sammen med min søn stadigvæk, det har jeg holdt fast i. Og jeg havde egentlig sagt til trænerteamet og min søn, at når jeg kom hjem fra Robinson, så var det ikke sikkert, at jeg måske vil være så aktiv som træner. Og jeg sagde, fordi der kommer sikkert en masse i vejen med, så skal vi ud og lave det ene og det andet med noget tv eller noget. Så det kan være, at jeg kun skal være til stede en dag om ugen. Men der har jeg så bare holdt fast i, at mandag og onsdag, der træner jeg fast. Og så er med til deres kampe, stort set alle kampene i weekenderne. Ikke? Og det har jeg egentlig prioriteret at gøre. Det vil sige, at du træner for din søn så? Jeg træner, jeg er fædretræner, eller hvad man kalder det. Jo, som det jo er i alle fodboldklubber. Vi har en cheftræner, og så har vi nogle fædre, der hjælper omkring. Og det nyder jeg, fordi det er jo min søn elsker at spille fodbold, og jeg støtter ham op omkring det, og den tid, jeg har sammen med ham der, den er så værdifuld for mig. Og jeg elsker at stå der sammen med alle de andre drenge også. Ikke? Helt sikkert. Men det er vel også en konstellation, der er nemmere at have med at gøre. At når det drejer sig om ens børn, så er der altså nogle andre, der skal træffe beslutningerne. Altså jeg har da set eksempler, både nu og fra min egen fodboldtid, med forældre, der 9 ud af 10 gange er det, fordi man er for hård ved sit eget barn, fordi man er nødt til at vise, at mine børn får ikke noget for ære.
Og så råber og skriger man af sit eget barn, og så alle de andre bliver løftet op. Og det er jo forfærdeligt at stå og se på. Men lige så slemt er det jo også, når børnene bliver nøset igennem, fordi det er faren, der er træner. Ja. Så jeg er da helt klart fan af, at der er forældretrænere, men jeg er fandme også fan af, at der er en neutral person, der har ansvaret og tager beslutninger. Ja, det er fedt. Det er fedt, at man ikke står med det der, fordi den her tanke om, at der sidder andre på sidelinjen og tænker, at nu får hans søn lov at spille igen, han bliver aldrig taget ud af det ene og det andet. Det er fedt, at vi har en træner, som tager de her beslutninger, udtager holdet, og at man er helt fri fra den der. Og han skal ikke, min søn skal ikke forfremmes, fordi han er min søn. Han skal være på lige fod med alle de andre. Er han god, jamen, så skal han op og spille med det bedste hold. Er han ikke god nok, jamen, så spiller han... Men hvor gammel er det, han er? Han er 15. Han er 15, så spiller han U15 nu? U16, ja. Han spiller ude i KB derude. U16, ja. Nå, sprødt, mand. Det var der, jeg voksede op. Ja. Jeg startede, da jeg var 6 år, tror jeg, til jeg var 19-20 år. Ja. Hold kæft, man har brugt mange timer derude. Ja. Men jeg hygger mig med det, og det er jo så værdifuldt for mig, fordi jeg har jo al den tid på banen med min søn jo, og sammen med de andre, og det er fedt. Det er fedt for mig. Og det er jo sådan noget, jeg gerne vil med resten af familien, og det handler ikke kun om min søn jo. Nej. Jeg har altså 2 døtre, som også er fuldt i gang med uddannelse, og de er jo nogle store børn, ikke? Ja. Og jeg har jo forsømt dem igennem hele min, selvstændige karriere. Ja. Og jeg ved, at det kan jeg ikke indhente på nogen måder, men jeg vil gøre alt for, at vi kan have en fed tid sammen fra nu af, og frem til, at de ligesom forlader redden derhjemme, ikke? Ja. Så det gør jeg alt for at få sammen med dem. Har du sagt det til børnene? De så det igennem Robinson. Ja. Og det var så fedt. Hvad var deres reaktion på det? De blev rørte. Men jeg bliver, hver gang jeg ser det klip med mig selv, hvor jeg læser det her brev op, så bliver jeg mega rørt. Ikke? Altså hver gang jeg ser det, så tuder jeg. Ja. Og det sætter nogle tanker i gang hver gang. Og det er fedt for mig at se, fordi så husker jeg jo tilbage på, hvad var det nu? Jeg lovede mig selv ikke, at gøre. Jeg er en herre, en gut, der, når jeg tager nogle beslutninger, jamen, så fuldfører dem. Jeg glemmer det ikke bare. Jeg arbejder hen imod, og beslutninger er taget, så bliver det også fuldført. Det er kun spørgsmål om tid nu. Ikke? Ja. Så jeg arbejder hen imod de løfter, jeg har givet mig selv, og skal nok holde dem, og det har jeg lovet dem jo. Ja. Ikke? Jamen, det er sjovt med det der, altså når man sidder og læser breve op der i Robinson, alle ved bare, hvor skrøbelig og hvor følsom en situation det er, ikke? Ja. Altså, jeg tror, 9 ud af 10 mennesker, der ser det, de får tårer i øjnene, bare at se andre mennesker læse de breve. Ja, helt vildt. Det er bare tanken om at være væk fra sin egen familie og få sådan et brev. Ja. Og ret ofte bliver der jo også sagt ting i de breve, som man måske ikke rigtig får at vide til hverdag. Så udover at afsavnet er stort, så er det også en endnu større kærlighedserklæring, end man måske er vant til, fordi der bliver sagt nogle ting på sort på hvidt, ikke? Jo. Som man jo ikke bare siger til hinanden i hverdagen. Nej, altså du får det på skrift, kan man sige, ikke? Og de er så fjern. Du kan ikke komme i kontakt med dem. Du savner dem. Alt er fra dig. Du er ikke på de sociale medier. Altså på øen, der ved du ikke, hvad klokken er jo. Du er fjern fra alt. Og det eneste, jeg sådan tænker på, når tankerne er borte fra alt andet, jamen det er jo familien. Hvad jeg gjorde forkert, eller hvad kan jeg gøre bedre, når jeg kommer hjem. Det er jo hele tiden de tanker, jeg gik med. Der var ikke et sekund, jeg tænkte taktik, eller nu skulle jeg gøre sådan og sådan, fordi Pia gjorde, eller Nicole gjorde det ene og det andet. Der var ikke et sekund, hvor jeg tænkte i taktiske baner. Det var kun iværksætteri og familie. Det var det, jeg fik min tid til at gå med. Og jeg har været ekstremt god til at bruge en masse tid derude, uden at kede mig, bare ved at tænke alt muligt. Altså, så du er faktisk også kommet hjem med idéer og helt sikkert. Helt sikkert. Helt klart. Jeg kommer hjem og havde taget beslutningen om, at nu skulle jeg i hvert fald afvikle værkstedet, når jeg kom hjem. Og hvad kan jeg gøre for at frigøre mig selv, for at have en masse tid sammen med min familie. Og der tog jeg beslutningen dernede, blandt andet det med værkstedet. Jeg købte for næsten 100.000 kroner i køkkenudstyr tilbage på øen, da vi sad på hotelværelset efter mit exit fra Robinson. Der havde jeg købt køkkenudstyr for at optimere mit store køkken. Jeg besluttede, at jeg skulle lave storkøkken, når jeg kom hjem. Ja. Og der købte jeg for næsten 100.000 bare i materialer, altså køkkenmaterialer. Ja. For at leve, lave om på det, når jeg kom hjem. Så beslutningen var taget dernede allerede, og var gået i gang, da jeg sad på hotelværelset alene. Sad jeg på
de kinesiske sider og købte køkkenudstyr, ikke? Men hvad var det for at kunne være mere med i madlavning? Eller? Ja, altså det er egentlig for at optimere Kebaberi og Café Copenhagen. Vi har et eksternt køkken, hvor alt maden bliver, ikke alt maden, men noget af maden bliver lavet, som vi kan have på frost. Meget af det, som vi laver, halloumi og falafel og den slags. Det kan vi lave ude i det her store køkken, og have det deponeret derude på frostlager. Ja. Og allerede der fik de her idéer for ligesom at lave de her ting derude, og frigøre mig for at skulle køre ind hver aften og supplere med varer, fordi vi så var løbet tør for det ene og det andet. Så var det jo helt klar. Og så hyre på sigt en chauffør, som kan køre ud med de her ting. Og alt sammen er egentlig bare for at frigøre mig, eller give mig mere tid sammen med min familie. Ikke? Jo. Det er den tanke, der ligger bag. Ja. Så helt klart blevet en bedre iværksætter. Har sat en masse gang på det altså med det øje i hvert fald. Ikke? Og har været med til at, hvad skal man sige, beslutte mig endelig for at komme af med værkstedet. Det har Robinson været med til, helt klart. Ja. Sprødt. Jeg forestiller mig lidt noget, jeg ærger mig over, der ikke er med i programmet. Det er jeres hjemkomst. Hvad, nu, når man bliver sendt ud af ekspeditionen, så kommer man over på et hotel. Ja. Man må selvfølgelig ikke tage hjem til Danmark, fordi så kan pressen regne ud, hvem der er kommet ud. Så på et eller andet tidspunkt, når det hele er slut, så rejser I samlet hjem til Danmark. Og så får familien at vide, når vi ankommer der og der. Og så ser du dem for første gang i 45 dage eller sådan noget. Ja, lige præcis. Ja. Det kunne være fedt at lige stå og filme det også. Hvordan var det øjeblik? Ja, det var stort. Ja. Altså, at se sin familie med tårer i øjnene, og det havde de. Og man bliver selv rørt med det samme. Ikke? Og jeg er sådan en person, der kommer let til tårer, fandt jeg ud af. Så der slap jeg altså det hele løs. Og det var fedt. Virkelig fedt for mig også, ikke? Og se sin familie, hvor meget man var elsket og savnet. Og det kommer til udtryk ved tårer, og det er fedt, og det var sådan. Jeg tror bestemt også, kvinder har det sådan. Det har alle mennesker jo, men der er noget for en mand over at komme ud af en lufthavn og blive hentet af sin familie, som står og venter trofast. Ja, jeg tror, alle har. Det tror jeg, alle har, men jeg synes, jeg ved ikke, jeg føler, for mig er der en ekstrem maskulin følelse i at have min familie stående og ventende på mig. Selvfølgelig har kvinder det også omvendt, at der er noget kvindeligt i, at manden står med børnene og venter. Men alle kender den følelse at komme ud igennem den terminal, eller hvad fanden man kalder det, ikke? Og så med kufferen der, og så står de og venter, ikke? Se sig blive savnet og værdsat på den måde. Og lige så meget frygten for, at de ikke står der. Det er skidt, hvis ikke man bliver hentet, ikke? Det er det. Nå, det er sprødt, mand. Det var sgu en fed snak, og jeg synes, det var både spændende at høre om de ting, man ikke hører om i Robinson, men lige så vigtigt som hele målet for mig var med det her afsnit at høre om dig. Ja. Og jeg synes selv, jeg er en god menneskekender, og jeg synes, jeg kunne mærke, at det ærger mig bare, at når folk hører om Kemal fra Robinson, at der er nogen, der har den der, det har idioten. Der må der rigtig mange af. Det er der, og havde det været mig selv, så er det netop, det er jo kun brænde på mit bål. Og jeg forestiller mig, at du har det på samme måde. Det rører dig ikke særlig meget. Men det irriterer mig stadigvæk indvendigt, fordi jeg ser jo en anden side af dig. Og jeg kan godt, nu har jeg også været i tv-branchen, og jeg har lavet reklamefilm, og jeg har lavet mange ting, hvor kameraerne er på, og jeg har oplevet, hvordan ting bliver manipuleret, eller bare ændret. Så jeg kan godt se, når ting er lidt iscenesat for at skabe nogle ting rent tv-produktionsmæssigt. Og det ærger mig nogle gange, når tingene er så åbenlyse, at folk falder direkte i fælden og tror, så er han jo en kæmpe idiot. Ja. Og hvorfor er man en kæmpe idiot? Fordi man siger, at en anden person er den svageste, så du skal ikke være på mit hold. Det der genistreg. Ja. Altså, jeg har fået den største respekt for tv, som bliver lavet på den måde. De kan netop manipulere befolkningen derude fra det ene til det andet. Altså, de skaber en karakter ud af mig, som er det største røvhul i starten. Og jeg er jo totalt fan af det der, at de kan netop manipulere mennesker på den måde, som de gør det. Hvor de tænker,
fuck ham Kemal, han er syg på den, han er den værste, altså, hvad fanden, hvorfor er han med, og sådan noget, ikke? Og lige der tænker jeg, jamen netop fordi, at du sidder og hader ham, er det et godt tv-program, ikke? Og så kan de jo så igen manipulere dem til at begynde at synes godt om mig hen imod slutningen. Ja. Og jeg er egentlig bare mig selv hele vejen igennem, men ved at de klipper det, som de gør, så fanger de her, hvad skal man sige, momenter af mig, hvor jeg fremstår som skurken. Og jeg har jo ikke været bleg for at sige, jamen det er også bare en del af mig, det er jo mig, men i starten har man udladt den del af mig, hvor jeg har et ø-liv og snakker med de andre, har det godt sammen med de andre. Ja. Det har man sådan udladt for at skabe den her skurkekarakter, ikke? Til at starte med. Ja. Og efterfølgende, altså i takt med ekspeditionen skrider frem, jamen, så kommer de andre sider af mig også med, sådan at jeg lige pludselig fremstår som en anden person. Men det er så igen de samme sider af mig, som de så får lov at se efter. Ja. Og det skaber så en anden karakter lige pludselig, og så bliver jeg nærmest elsket efterfølgende. Ikke? Ja. Men der er selvfølgelig de her haters, som man ikke lige får til at vinde synspunkt. Ja. Det vil der altid være. Men der er også mange, der har sagt, fuck, du har vokset hos mig. Altså, du er jo fuldstændig ændret dig som personlighed. Det er altid noget, det også er gået den vej, ikke? Altså, at de ikke kun igennem et helt program har lavet dig være idioten, ikke? Ja, men altså jeg vil sige, og så er der mange, der spørger mig, om har du ændret dig som person og sådan. Jeg tænker ikke, det har ændret mig som sådan. Nej. Jeg er stadig den, jeg er i dag, og også inden jeg startede, og efter, og stadig har min samme personlighed. Jeg ændrer mig jo ikke fra den ene dag til den anden. Nej. De har bare set hele siden af mig i forskellige klip. Ja. Det er jo dem, der er med til at skabe det tv, som er højt elsket. Ikke? Jo. Og derfor har jeg fået kæmpe respekt for, hvordan de kan manipulere befolkningen for at tro det ene og det andet. Ja. Og jeg kommer til at tænke på, altså hvis befolkningen er så nemme at manipulere bare via tv, og så tør jeg slet ikke at tænke på det, vi ser i TV-avisen i dag, om lige præcis. Krige. Lige præcis. Hvad skal vi tro på? Hvad er det, vi manipulerer os til? Hvad skal vi tro? Er det Putin, der er skurken? Eller er det Zelensky, der er skurken? Forskellen på krigen og på Robinson er bare, at jeg har mulighed for at invitere dig ind i et studie, og du kan fortælle om tingene. Det kan vi bare ikke med en krig. Man kan ikke lige tage dig ned og så sige, hvordan ser det egentlig ud? Og så tænker jeg jo automatisk på, når det nu er, altså jeg har jo mærket det på min egen krop, og har i hvert fald lært det på den måde. Så tænker jeg, men hvis det er så nemt at manipulere mennesker til at tro det ene og det andet, jamen så er det jo bare ekstremt nemt til at pege fingre. Nu siger jeg bare Putin. Altså det kan være, jeg kommer til at tænke på, at er manden en idiot? Ja. Skal jeg virkelig tro på det, de siger til mig nu? Ja. Jeg begynder at stille spørgsmålstegn, ikke kun ved Putin, men også ved Zelensky. Eller vi kan snakke om Gaza-krigen. Jeg begynder at stille spørgsmålstegn ved det hele. Ja, fordi hvis man bare kan tage Kemal og så sige, han får sagt nogle hårde ting. Nogen synes, det er uretfærdigt, nogen synes, det er fair. Du bliver i hvert fald sat i situationen, og de giver dig muligheden for at sige de ting. Ja. Han spørger dig jo direkte. Helt klart, ja. Hvorfor vælger du? Hvad skal jeg svare? Ja, præcis. Og så har man situationer, nu ved jeg det ikke, men lad os forestille os, Kemal, han ligger og ruller rundt og grin ude på øen, fordi at han har fået grineflip over det 3 andre har sagt, og nu ligger vi alle sammen og griner, og hold kæft, hvor er det sjovt alle sammen. Det tager vi altså ikke lige med. Nej. Så har du bare kun den situation, hvis den lille ting kan gøre, at du fremkalder vrede i andre mennesker, hadbeskeder, og jeg ved ikke hvad. Ja. Hvis bare det, altså så netop som du siger, sådan en som Putin, du skal ikke komme og sige til mig, at en mand som ham heller ikke har gjort noget godt. Det har han 100%. Men det kommer aldrig nogensinde frem i medierne. Nej. Både fordi det er styret af amerikanerne, men også fordi, at vi er nødt til at have det her billede, vi er nødt til at have nogle fjender. Og der er ikke nogen tvivl om, at han også er en kæmpe idiot, og jeg har absolut ingen politiske holdninger og noget som helst. Men som du selv siger, man skal sgu lige nogle gange lige have tankerne med, og ikke tro på alt, hvad man ser, som om det er den eneste sandhed. Ja, men jeg vil også sige, jeg har jo ikke holdninger til politik. Jeg er ikke inde i politik eller noget. Jeg er minusforstand på det. Men det får mig til at stille spørgsmålstegn ved det hele, fordi jeg tænker, hvis det er så nemt at manipulere mennesker derude, så kan man få dem til at tro på hvad som helst. Det er det. Ja. Og nu tager jeg bare Putin som et eksempel. Ikke? Det kunne være hvad som helst, ikke? Alt andet. Ja. Så det er for nemt at få folk til at tro det ene eller det andet om en person. Ikke? Ja. Og jeg bliver ramt af det, og det har været fedt for mig. Og jeg er stadig den dag i dag er fan af, at de kan lave så underholdende tv ved at skabe en skurkekarakter og en helterolle. Ja. Og det er jeg fan af. Det synes jeg er fedt.
Det sagde jeg også til dem på øen. Altså, sagde jeg også til dem nogle gange. Fold jer nu ud. Lad os nu lave noget god tv. Ikke? Vær nu bare jer selv. Ja. Og der stod de alle sammen og kiggede på mig og tænkte, hvad fanden, hvad er det, han står og siger? Altså, jeg har hørt i hvert fald fra mange af dem, som sagde, okay, ham Kemal, han er enig, han er her, altså for at lave noget god tv. Jeg synes, de var fedt, nogle af dem, at han bare kunne... det er tv, men det gjorde bare ikke, at de foldede sig ud og lavede tv, som jeg gerne vil have det, eller måske hele ekspeditionen gerne vil have det. Ja. Og helt sikkert også seerne derhjemme. De ville sikkert have sat pris på, at de bare kunne være sig selv, ikke? Men jeg synes, det er sjovt, det der med, at du bare springer ud i det velvidende om, at du højst sandsynligt bliver manipuleret på et eller andet punkt til at være noget. Altså, jeg husker en episode, hvor at, jeg skifter til en ny klub, og jeg har været ret god til sådan, i de første kampe, jeg altid har spillet i en ny klub, og har altid scoret mål med det samme. Ja, okay. Og spiller en kamp. Vi vinder 1-0. Jeg scorer på et frisparksmål. Og så ringer et medie til mig og siger, nå Kevin, nu gjorde du det igen. Du scorer i din debutkamp. Der er 12 kampe tilbage af sæsonen. Hvor mange mål vil du gerne lave? Hvor jeg så siger, jeg angriber, men hvad jeg har af private målsætninger for min fodboldkarriere, kommer I ikke til at få noget som helst at vide om. Men som angriber vil man jo gerne score i alle kampe. 5 minutter senere, så var der en artikel, hvor der stod, Kevin Beckmann-Tim scorer 12 mål i 12 kampe. Så langt har de drejet den, at fordi jeg har sagt, at jeg vil score i hver kamp, så har de regnet ud, at så må jeg jo, det må jo være målsætning at lave 12 mål i 12 kampe. Og det er altså, det er grove løjer, ikke? Ja, og nu er det heldigvis rimelig uskyldigt. Ja. Men man selvfølgelig så synes jeg lidt, okay. Men jo, altså, de er jo super gode til det der med at manipulere, ikke? Ja. Og lige et eksempel nu her, der blev jeg spurgt af media, men var det den rigtige vinder af Robinson? Ja. Så siger jeg, at de 3 finalister, så synes jeg, at Maj-Brit fortjente den. Hun var klart overlegen i finalen, så hun fortjente at vinde. Ja. Men min favorit var Nicole, siger jeg til dem. Nå. og så laver de så en overskrift af det. Ja, vi tager kun det sidste med. Ja. Så var min favorit Nicole, og så jeg tror der var kommet 300-400 kommentarer på den, og samtlige sviner mig til. Altså samtlige. Der er ikke en god til. Altså nogen, der skriver godt, og der er måske 2, der skriver, kan han ikke bare... Altså, det er jo så dem, der har været inde og læse artiklen og se... Han nævner altså også noget andet. Ja. Han siger altså også nogle andre ting. Han siger jo, det er fuldt fortjent, men hans favorit var Nicole. Er det ikke fint nok at udtrykke sig sådan? Men altså, folk læser lige overskriften, og så får man altså bare høvl ellers. Ikke? Ja. Men det er jo også, som Kjeld også siger til sidst, snak nu ordentligt, ikke? Jo. Det er altså imponerende, at vi i en verden, der de sidste 10 år har haft krise efter krise på sociale medier, og har haft så meget opmærksomhed på, snak nu pænt. Og alligevel, så lever det bare et samfund derude af tastaturkrigere. Ja, der er mange. Og jeg er simpelthen imponeret over, at det stadig finder sted. Vi lever i så woke en verden. Ja. Man må fandme ikke noget længere med tastaturkrigerne, de lever i bedste velgående. Der er rigtig mange af dem, ikke? Hvorfor bliver der ikke... Altså, jo, hvis man siger, Kemal, han er bare en idiot. Okay, det er din holdning, den skal du have lov til at ytre. Men hvis man decideret skriver rigtig grimme ting, hvorfor er der ikke... Altså, der skal jo være et Facebook-politi eller et eller andet, der skal jo være... Hvorfor er der ikke nogen, der går ind og siger, den der kommentar, den er over grænsen, du er færdig? Ja. Altså... Ja, altså så skal det være dem, der laver opslaget, og skal være gode til at rydde op, ikke? Og så sige, jamen det her, det er sgu ikke passende. Det er jo lige at gå over stregen, den sletter vi. Ja. Altså for mit vedkommende gør det egentlig ikke så meget. Man bliver selvfølgelig påvirket. Jeg vil lyve, hvis jeg sagde andet. Ja. Og på et tidspunkt, der tænkte jeg selv, fuck, er jeg så slem? Altså, jamen, jeg tænker især, når det bliver personligt, og når det drejer sig om familie og børn og koner. Ja. Hvad fanden bilder folk sig ind? Ja. Altså, de racistiske, det er dem, der gør mest ondt på det. Det er sådan noget, hvor de skriver, rejs hjem din kamel, ikke? Hvad fanden laver du i Danmark? Du skulle, du ved, alle de der ting. Og det er jo så dem, jeg tænker, fuck, nu er jeg med dig, mand. Altså, jeg er fucking lige så meget dansk, som du er. Ikke? Og måske mere dansk, end du er. Ikke? Og jeg har de danske værdier med mig. Jeg lever dansk.
min familie lever. Altså, vi lever så dansk som overhovedet muligt nærmest. Ikke? Og det er ikke, fordi vi bevidst er målrettet for at leve dansk på den måde. Men prøv at vi lever i Danmark, og vi lever som en ganske almindelig dansk familie. Ja, jeg er tyrker, oprindelig tyrker. Jeg er sgu også en stolt tyrker, men det er jo en side, jeg ikke kan... Lover for, hvis jeg tog til Tyrkiet, ville jeg også være en stolt dansker. Ja, lige præcis. og det er jo klart, man kan jo ikke tilsidesætte sin... hvad skal man sige, oprindelse, og så sige, jamen jeg er dansker nu. Nej, god fanden, jeg er ikke dansker. Jeg er tyrker, men jeg er sgu fandme også stolt af at være dansk på den måde, som jeg er. Ikke? Så jeg lever efter dansk kultur, danske værdier. Jeg kan indordne mig. Jeg er jo ikke idiot, altså jeg er jo født og opvokset i landet. Tror du, det er en genistreg fra produktionens side at lave en skurkerolle ud af dig, fordi du har en udenlandsk baggrund? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Det tror jeg ikke. Jeg tror, det kunne være hvilket som helst. Okay. Altså, jeg var helt sikker på, at Theis ville være skurken. Det var netop med det, jeg tænkte, at en mand, der er så oplagt i en skurkerolle som ham i forhold til, for eksplosivt han lever, altså, og udadvendt. Det er jo så nemt at klippe ham vildt, ikke? Ja, lige præcis. Ikke? Og jeg fornemmede, jeg ved ikke, om det helt var sådan, men jeg fornemmede, at han ikke var særlig vældigt over på Nordøen. Men man ser det bare ikke. Altså, jeg var helt sikker på, når Robinson gik i luften, så var Theis skurken, og så var jeg egentlig spændt på min rolle. Og så får jeg den her skurkerolle, og det er ikke bare noget, jeg siger, jeg synes, det er fedt. Jeg synes simpelthen, det er fedt tv at kunne gøre det sådan, som de har gjort det. Jeg ved jo, jeg er jo ikke sådan, som de fremstiller mig 100%, det ved jeg jo godt, jeg ikke er. Men jeg er heller ikke bange for at sige, jamen det er mig det her. Altså, de har bare klippet det og vist det, som de gerne vil have det for at fremstå, som jeg gør, og lave god tv ud af det. Så jeg har dybest respekt for det, de laver. Ikke? Føler du, at du har misset lidt af Robinson, fordi du var så lang tid på De Udstødte Sø? Ja, det var, altså i og med, at jeg kom derud, og de muligheder, vi fik for ligesom at join de andre, vi skulle igennem dyster. Du var så uretfærdig. Ja, det var marginaler. Altså, det var ikke marginaler, men med små chancer for at komme derover. Jamen, det er sådan noget, I 15 deltagere, og du skal vinde den. Ja, lige præcis. Du skal vinde dysten for at komme over til de andre. Marie gjorde det så sejt nok. Altså, det var virkelig godt. Så det var fuldt fortjent, da hun kom med derover. Men da hun så var færdig med dysten og skulle derover, og jeg skulle så stå i hendes sko der, og tænke, hvis jeg havde vundet den her, så var jeg blevet kylet hjem, tænkte jeg. Det følte man, altså det var min følelse hver eneste gang, at nogen kom fra De Udstødte Sø. Selv når de havde klaret skårene, så var der ikke en eller anden form for både sådan, nu ændrer vi spillet sådan, så du har færre mulighed for at komme ind. Du er jo bare ham fra De Udstødte Sø. Du er stadig udstødt, selvom du kommer over på de andre sø. Og så kommer sådan en som Alexander, kommer over. Og så får han bare en direkte badebillet af Viaplay. Her, kammerat, du tror jeg lige tilbage igen. Hvor jeg bare tænker, come on, mand. Skulle man ikke kæmpe for at komme tilbage? Altså, der var det sådan lidt... Der var det sådan lidt, ja. Jeg havde lidt håbet på, at De Udstødtes Ø var længere, end den gjorde. Okay. Jeg håbede lidt på, at man ligesom fik os til at lide endnu længere tid, og måske kollapsede helt derude, og så sagde, nu vil jeg ikke være med længere, eller fik os til at opgive på en eller anden måde. Og der er jeg sej nok, eller det tænker jeg har været i hvert fald at sige, jeg holder hele vejen ud, om det så skulle være til sidste dag. Jeg har været fuldstændig... Caliban var tættere på, ikke? Han var tættere på, men jeg synes, jeg vil ikke sige, at jeg samlede ham op, men jeg ruskede i ham, og så sagde, prøv at høre, Caliban, det her, det er ikke noget problem. Vi kommer ind fra sidelinjen, og så løber vi kraftedeme over hele lortet, og så vinder vi det pisse her, sagde jeg til dem, ikke? Så jeg fik gejlet ham op, og omvendt fik han også, jeg vil sige, han fik det udstøttet til at være mere tåligt, vil jeg sige, i og med, at jeg havde ham derude. Men jeg var klart med til at ligesom holde ham oprejst, og så sige, nu tager du dig lige sammen, ikke? Vi skal nok klare det, ikke noget problem, og vi har hinanden, og vi har hinanden i et godt selskab, ikke? Så vi har været en stor hjælp for hinanden, helt klart, ikke? Hvor gode venner er I dag? Vi er faktisk rigtig gode venner. Altså, det er ikke, fordi han bor desværre over i Jylland, jo. Så, for fan. Okay. Og han er også meget karriereminded mand, og arbejder på fuld tryk, ikke? Så det er kun lige, hvis vi skal ses til nogle arrangementer herovre, hvor vi ses. Jeg skal overbesøge ham på et tidspunkt, det har jeg lovet ham. Så vi ses så tit vi nu kan, ikke? Jo. Han er en god kammerat, rigtig, han er en mand med godt hjerte. Jeg virkelig godt lide ham. Jamen, han virker ekstremt venlig.
Kabal, tusind tak, fordi du gad med. Jamen selv tak. Det var en fornøjelse. Super sprødt at lære dig at kende. Tak, og lige måde. Godt, tak for det. Selv tak.